Hej, så er vi nået til 5. lektion. Og i sidste lektion lærte du så den første mollakkord, A-moll. Og du prøvede sangen, jeg har fanget mig en myg, som kun kører på den ene akkord. Sidst fik du også en PDF-fil med mange sange i D-dur med kun to akkorder. Det var mange sange. Og sidst var der en liste over sange, som du så kunne ud over dem, der stod i PDF-filen. Prøv at finde ud af, om du kan lytte dig frem til, hvordan de skal spilles. Jeg kan anbefale dig så at prøve at finde nogle af dem, du kender, og så prøve at lytte dig frem til, hvordan akkordene kører til dem. Du starter med D på en sang, og så bliver ved, indtil det lyder mærkeligt. Og når det så lyder mærkeligt, så skifter A7 og bliver ved, indtil det lyder mærkeligt, og så til D igen, og så videre. Og som regel slutter de altid på D, og der er altid i hvert fald nogle takter, mindst en takt på A7, inden det falder ned på D til sidst. Sådan er vestlig musik opbygget. Men så kan vi også gå videre med mol, også i sangen med to akkorder. Og den akkord, der hører sammen med A-mol og danner spændingen, det er så en E7. Også den skal du prøve at lære i dag. Og inden vi så starter med det, så får du lige her stemmetonerne, så du kan prøve efter, om din guitar stemmer. Den dybe E-streng, 6. streng. A-strengen, 5. streng. D-strengen, 4. streng. G-strengen, 3. streng. H-strengen, 2. streng. Den høje E-streng, 1. streng. E7, tager du at lægge pegefingeren på 3. streng, 1. bånd, og langfingeren på 5. streng, 2. bånd. Læg mærke til, i forhold til A-mol, der skal de to fingre, pegefingeren og langfingeren, bare lige rykkes en streng op, og så skal ringfingeren løftes væk. Og så skal de selvfølgelig kun rykkes en streng ned igen, når du skifter tilbage. Prøv at høre, hvordan den lyder. Kan du huske øvelsen, vi havde, hvor vi øvede D og A7 og skifte mellem dem? 8 slag på D og 8 slag på A7, og så 4 slag på D og 4 slag på A7, 2 slag og så videre. Nu skal du også prøve at øve skiftet her mellem A-mol og E7 på samme måde. Først altså 8 gange A-mol og så 8 gange E7. Og når det flyder, så 4 gange. Og når det så flyder, så 2 gange, og når du synes, det flyder, så kun 1 gang. Og ved 1 gang kan det godt være, at det fuldstændig vælter, men bliv ved, indtil det kører. Prøv at høre, hvordan skiftet mellem dem lyder. 8 gange hver. To gange hver. En gang hver. Her er så et gammelt gospelnummer til de to akkorder. Øv denne sang til næste gang.
bjørs for fedt i ballop. There we go, there we go, there we go. Bjørs for fedt i ballop. There we go, and the walls came tumbling down. You can talk about a man of Gideon, you can talk about a man of Saul, not a man like good old Joshua, and he was best man of them all. That morning, Joshua fed the battle up, there he go, there he go, there he go. Joshua fed the battle up, there he go, and the walls came tumbling down. When the children of Israel began to march 7 times round and round, old Joshua commanded the sun to stand still, and the sun didn't ever go down. That morning, Joshua fed the battle up, there he go, there he go, there he go. Joshua fed the battle up, there he go, and the walls came tumbling down. Then the lemon's horn began to blow, some pets began to sound. Old Joshua commanded the sun to march, and the wall came tumbling down. That morning, Joshua fed the battle up, there he go, there he go, there he go. Joshua fed the battle up, there he go, and the walls came tumbling down. Joshua fed the battle up, there he go, there he go, there he go. Joshua fed the battle up, there he go, and the walls came tumbling down.